mand. Nå, Kasper, hvad er det, du har tænkt dig? Jeg har tænkt mig at tage den her meget fine fynske ebba og suge 3 bajer i et hug. Det kan godt være, at der er alle mulige sejt, der vil sige, at det har de gjort, men det er kraftedeme svært, man. Men nu prøver jeg. Jeg ved sgu ikke, om det lykkes. Hvis det lykkes, så tager jeg 4 år. Kan du lige hjælpe med at holde toppen, eller hvad? Nej, det er fint. Jeg får ondt i maven nu. Næsten fiser. Nej, ja. Lad mig se ind bag brillerne, Kasper. Det var hjernet, det der. Okay. Jeg har ingen kommentar før om et par minutter, fordi det her, det skal nydes.